12 store nonfigurative malerier er en væsentlig del af udstillingen Morfin på Horsens Kunstmuseum. Ved udstillingens åbning den 3. januar fortalte museumschef Claus Hagedorn Olsen om baggrunden for udstillingens navn. Jeg arbejder med lige inden af voldsomme smerter i ryggen, bragte Lars Nørgaard op på hospitalet under dramatiske omstændigheder. Måske lidt af en tilfældighed, men den sidste udstilling, vi havde med Lars Nørgaard i 2007, den hed Dårlige Nerver, og nu den femte i rækken af udstillingen af huset, har på baggrund af de nævnte dramatiske omstændigheder fået titlen Morfin. Vi bevæger os åbenbart inden for sundhedssektoren, når vi taler Horsens Kunstmuseum og Lars Nørgaard. De stærke rygsmerter betød, at Lars stiftede bekendtskab med morfin, og som vi kan læse i dagens avis, dukkede nye billeder frem i morfintogerne, der lå et helt andet sted end de figurative billeder, Lars havde malet eller arbejdet med indtil da. Det var abstraktionen, der... I 1983 arbejdede Lars, som nævnt, med ler. Og inden for det sidste år har Lars Nørgaard igen taget fat på leret, i og med, at han har arbejdet på den kongelige porcelænfabrik og skabt 6 fantastiske brugger, som vi har æren af at præsentere for første gang her på den her udstilling. Ligesom rækken af malerier, vi viser, er skabt inden for de sidste 13-14 måneder, får også premiere her. Det er en kraft... Udover af malerierne og krukkerne består udstillingen af 94 tegninger, som også skyldes Lars Nørgaard. Nej, jeg er udfra, hun kommer. Jeg tror ikke, den finder nogen anden.